Velkommen til denne tekniske guide om Asus Vivobook. Vi er Kelatos Informática, specialister i teknisk reparation. Vi henter din enhed hjemme hos dig, udfører en gratis diagnose og sender dig et tilbud, før vi reparerer. Ingen opkald, ingen ture. Vi holder til på Calle Joaquin Maria Lopez, 26, Madrid. Bekvemt, gennemsigtigt og professionelt. Link i beskronerivelsen. Hvis din Asus Vivobook laver mærkelige lyde, er det et tegn på, at der er noget galt med en af komponenterne. Disse lyde kan skyldes en defekt ventilator, en harddisk, der er ved at fejle, eller endda løse forbindelser. Hvis du ikke tager hånd om problemet hurtigt, kan det føre til mere alvorlige skader på din enhed, hvilket kan resultere i tab af data eller i værste fald, at enheden ikke længere fungerer. For at udføre reparationen skal du have følgende værktøj: en S-krone-rugetrækker, en plastikåbner, en antistatisk håndledsrem og eventuelt lidt termisk pasta. Forbered dit arbejdsområde, så du har god plads til at arbejde. Først skal du åbne din Asus Vivobook forsigtigt for at undgå at skade kabinettet. Brug S-krone-rugetrækkeren til at fjerne de S-kroneruer, der holder bagsiden på plads, og brug plastikåbner til at adskille de to halvdele. Når du har åbnet enheden, skal du finde den komponent, der laver lydene. Det kan være ventilatoren, som ofte er den skyldige. Tjek om ventilatoren sidder ordentligt fast, om der er støv eller snavs, der forhindrer den i at dreje frit. Hvis ventilatoren ikke fungerer korrekt, skal du fjerne den ved at løsne S-kroneruerne og forsigtigt trække stikket ud. Tag en ny ventilator og installer den ved at tilslutte stikket og S-kronerue den på plads igen. Du skal være forsigtig med de omkroneringliggende komponenter, så du ikke beskadiger dem. Hvis det på dette tidspunkt føles for kompliceret, så husk, at vi hos Kelatos henter din enhed hjemme og sender den repareret tilbage til dig. Når du har installeret den nye komponent, skal du sørge for at samle din enhed igen. Sæt bagsiden på plads og S-kroneruerne i, indtil de er synkronere, men pas på ikke at overstramme dem. Når du er færdig, kan du tænde enheden for at synkronere, at alt fungerer som det skal. For at forhindre, at problemet opstår igen, er det en god idé at holde din enhed ren og fri for støv. Regelmæssig vedligeholdelse kan forlænge levetiden på din Asus Vivobook betydeligt. Hvis du ikke vil risikere at beskadige din enhed, så henter vi hos Kelatos den op, reparerer den og leverer den hjem til dig overalt i Danmark. Link i beskronerivelsen.